tog fat i firmaet, var der nogle forskellige standardløsninger, og vi kom ret hurtigt frem til, at vi var nødt til at få lavet en, der passede 100% til os. Og det er den, de har her bagved, vi fik lavet der til formålet. Vi er utrolig glade for den. Den har fungeret rigtig godt. Den er meget driftssikker, og den giver, udover den rask rislende lyd, som man kan høre her, som er meget hyggelig, så giver den et rigtig godt indeklima her i vores hall. Og den har den wow-effekt, som vi ønskede. Vi kan høre på gæster, der kommer i huset, og de siger, wow, det ser godt ud. Så vi er rigtig glade for det. Det vi så lavede, efter den var opført, der fik vi lavet sådan et indeklima en serviceaftale, hvor de tilser den og sørger for, at de kører afkalker, de sørger for pumper, og vandet er rent. Det eneste, vi egentlig selv skal så på, det er planterne, der er i bunden hernede, at de er pæne og ordentlige. Vi er rigtig glade for den, og den har 100% haft en løsning.